Ja, i denne lille instruktionsvideo skal jeg vise, hvordan man kan ændre i Vitals udtalebog, det vil sige V3's højtlæsningsprogram. Hvis der er nogle ord, der programmet ikke udtaler rigtigt, hvad kan man så gøre for at ændre det? Og jeg har fundet en tekst her, som laver fejl i Skriftstørrelse 20. Vi kan prøve at høre, hvordan læsningen... Læs tekst. På loftet sidder nissen med sin julejerrød. Sin julejerrød. Så god og sød. Han nikker, og han spiser, og han er så glad for julejerrød er hans bedste mad. Skriftstørrelse 11. Og der kan vi se, at problemerne handler om, at ordet skrift julejerrød. Julegrød bliver udtalt bindestreg. julejerrød. Og der er den simple løsning på problemet, at man kan dele det i selve teksten, og så få det læst op på den her måde. Læs til julegrød. Og så gør den det korrekt. Skriftstørrelse 11. Skriftstørrelse 20. Men man kan også, som sagt, gå ind og ændre i systemets udtalebog. Og lad os prøve at se, hvordan man gør det. Formindsk indrykning. Tilpas oplæs. Så går vi ind og finder oplæser. Og så er der et felt hernede, hvor der står udtalebog. Og så vil vi oprette en ny. Punkt. Og så Rasmus. Det vil jeg så kalde Rasmus. Bindestreg. Med til. Rasmus. Med til for. Opret ny punkt. Sådan. Rasmus med til. Tilpas punkt. Og så vil jeg tilpasse. Tilpas punkt. Ændret udtale for. Og det er læsløbende. Ja. Ændret udtale. Læsløbende. Nej. Ændret ud. Tilpas ny punkt. Det jeg så vil ændre udtalen for, det er ordet julegrød. Og hvordan skal det udtales? Det skal udtales julegrød. Udtale julegrød. Okay. Og OK. Tilpas punkt. Udtalebog. Og OK. I 2-3. Lad os så prøve at se, om den gør det korrekt. Lidt på loftet sidder nissen med sin julegrød. Så god og sød. Han nikker, og han spiser, og han er så glad for julegrød er hans bedste mad. Skriftstørrelse